Jeg har det også sådan, Henrik, at jeg helst vil se trosbekendelsen. Hvis jeg skal sådan sige den til gudstjeneste, og jeg står foran folk, jeg kan den jo godt uden af, det kan du selvfølgelig også. Men så kigger jeg jo på folk, så kommer jeg til at tænke på alle mulige ting, i stedet for den trosbekendelse. Jeg er nødt til at kigge ned også og have teksten så. Så sådan har jeg det også, Henrik. Så det skal du ikke tænke på. Sådan er det. Nu er jeg spændt på, ja, om vi kommer op på skærmen. Sådan der. Ja, det er jo ved at være sidst på jeres seniorcamping. Jeg gætter på, at I er godt trætte alle sammen og klar til at tage hjem. Og så tænkte jeg, at jeg gerne ville give jer en lille blomst med hjem. En lille lutterrose. Det er da ikke dårligt at få en blomst med hjem, vel? Der står lidt roser heroppe, men der er ikke helt nok til, at I alle sammen kan få en med hjem. Så jeg vil gerne give jer en rose med hjem. Og jeg er selv blevet glad for den her lutterrose, fordi den er et billede på evangeliet. Det er Luther, der har fundet på den. Det er derfor, den hedder Lutherrosen. Han designede den selv. Han brugte den første gang i 1517 i et brev til juristen Christoph von Schörl. Og så fik han siden fremstillet en signetring af den her rose, han havde designet, så det blev hans sejlmærke. Så han ligesom, det var det, han signerede sine skrifter med. Men grund til, at jeg blev glad for det, det er jo fordi, at altså det her med at have noget grafisk og forbinde troen med, det kan være rigtig, rigtig skønt. Vi lever i en tid, hvor vi har oplevet et flyt fra øre til øje. Det er blevet sværere for os at lytte koncentreret og holde fast i sætninger. Vi er blevet meget mere billedlige. Det er tv, det er fjernsyn, det er billeder. Og her er der et billede, vi kan forholde os til at tage med os, som rummer evangeliet, hvis vi lige tykker lidt på det. Og det blev jeg simpelthen så glad for, da jeg opdagede det. Jeg tror faktisk, det var konfirmandundervisningen, da jeg skulle udlægge det for konfirmanderne på et tidspunkt, at jeg fik øje på Luthers rose. Og derfor vil jeg gerne dele den med jer. Og I kan være helt rolige, jeg kommer ikke til at gå ind i en stor diskussion af reformationens opdagelser og alt det der. Det bliver lidt mere det, jeg blev glad for at se, da jeg fik øje på Lutherrosen. Og det, som ligger i den, også rent bibelsk. Det er jo ikke overraskende, at Luther har sat korset i centrum. Det kan vi godt forstå. Korset står i centrum, det er vi helt klar over. Det er evangeliets symbol. Og så på baggrund af et bankende hjerte. Det Luther sagde om den hvide rose, det var det her. Hjertet skal stå midt i en hvid rose for at vise, at troen giver glæde, trøst og fred. Men ikke den glæde og fred, som verden giver. Og derfor skal rosen være hvid, ikke rød. For den hvide farve er ånders og engles farve. Se, Luther han gjorde ikke selv opmærksom på det. Men siden er der nogen, der har tænkt lidt over, at der er 5 blade i den der rose. Og reformationen havde lige præcis 5 store, vigtige opdagelser. 5 solaer, som kunne passe rigtig godt på den her rose. Og det er der de 5 blade i den her rose. Det er der mange, der har gjort opmærksom på siden. Og dem vil jeg gerne tage udgangspunkt i. Men allerførst det der, hvad er et sola for noget? I ved det godt. Er der nogen, der ved det, så kan I lige få lov at melde ud her. Hvad er en sola? Hvad er sola? I kender det fra solo. Margarine. Nå ja, det kan jo så være. Hvis man spiller fodbold, så er der samtidig en, der går solo. Hvis man lytter til sang et eller andet sted, så er der nogen, der synger en solo. Og hvad betyder det? Alene, ikke? Det lyder bare ikke så godt, de 5 alene. Det kan man ikke rigtig sige, så det bliver de 5 solaer.
Og det første, jeg vil starte med, det er egentlig solus. Det er fordi Kristus, det ender på us, så skal det første der alene også ende på us. Men Kristus alene. På Luthers tid, der var det store spørgsmål, hvordan bliver jeg frelst? Det var Luthers store spørgsmål. Der er nogen i dag, der vil sige til os, jamen det er jo ikke længere et relevant spørgsmål, for sådan nogle spørgsmål stiller vi ikke længere. Det er ikke det, vi spørger efter sådan åndeligt set. Og der er nogen, der gerne vil søge tilbage fra folkekirken, tilbage til nogle andre kilder, oldkirkelige kilder, som de så dømmer lidt bredere end Luthers spørgsmål om et menneskes frelse. Men sagen er jo, at det er snyd, fordi Luthers spørgsmål om, hvordan bliver et menneske frelst, står jo helt i centrum af det nytestamentlige spørgsmål. Hvordan bliver et menneske frelst? Luther er optaget af at udlægge, hvad der står i det nytestamente. Det er det, der ligger ham på hjerte. Og derfor er det snyd, når nogen de vil sige, at Luther det er alt for snævert, vi skal tilbage til noget bredere. Ja, så bliver det da i hvert fald ikke det nytestamente, man kommer tilbage til. For Luthers svar er det samme som apostlenes. Der er ikke frelse i nogen anden, der er ikke givet mennesker noget andet navn under himlen, som vi kan blive frelst ved. Apostlenes gerninger 4:12. Og det er også Jesu eget vidnesbyrd om sig selv. Jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Der er intet over Kristus. Der er intet ved siden af Kristus. Og der er intet uden Kristus, når det gælder Guds rige og vores forhold til Gud, at være i Guds favn. Det er Kristus alene. Der er ingen pave, der er ingen helgen, der er ingen karismatisk forkynder, der er ingen menneskelig domstol, der er ikke nogen nok så gode gerninger, der er ikke nogen nok så storslået filosofi eller ideologi, der kan føres til himlen, der kan føres hjem, der kan frelse. Det er kun Kristus alene. Vi kan ikke kravle op ad stigen til himlen. Evangeliet handler om, at Gud er kravlet ned ad stigen til os, i og med Jesus Kristus. Selve begrebet himmel er på en måde designet jo til at sige, at det er det, der ligger fuldstændig uden for os. Det er fuldstændig uopnåelige, som ingen af os kan nå. Der er kun én vej, og det er, at Kristus har nået os. Han har nået os. Gud har sat et kryds i historien, hvor jord og himmel mødes. Et kors i historien, og det er derfor, det står i centrum i Luthers billede af evangeliet. Det er kun her, at himmel og jord er forbundet. Og det fører til det næste, som er en utrolig vigtig erkendelse, når det gælder Guds rige. Så hedder det skriften alene. Skriften alene. Så det betyder jo ikke, at man ikke skal læse andre bøger, eller at man ikke skal lytte til forkyndelse, eller at man ikke kan være bredt belæst på alle mulige fronter. Selvfølgelig betyder det ikke det. Men det betyder, at når det gælder Guds rige, så står vi over for et budskab, der kommer fuldstændig udefra, som vi ikke kunne sige os selv ved at kigge dybt i vores sjæl, eller ved at kigge ud i naturen, eller i filosofien, eller andre steder. Men vi står over for noget, der kommer helt udefra. Det vi kalder åbenbaring. At Gud har vist lige præcis så meget af sig selv, at vi kan lære ham at kende. Og derfor er det også kun skriften, der har autoritet, for det er det sted, vi lærer Kristus at kende. Det er det sted, hvor vi har vidnesbyrden om Kristus. Vi kan ikke søge andre steder hen. Det er der, al forkyndelse må prøves på skriften.
På Luthers tid var det ikke mindst paven, der stillede sig op som guddommelig autoritet. Man sagde, at traditionen, ja, den er også autoritet. Ikke kun skrift, men også sådan, som tradition læser det. Og så gjorde man i virkeligheden det, at man havde Bibelen her. Så kom traditionen, den gik den vej, den vej, den vej, den vej, bygget ovenpå, og blev det skæve tårn i Pisa, der pegede et helt andet sted hen, og endte jo, som vi ved, på Luthers tid med afladsbreve, og hvad har vi, alle de der mærkelige ting. Det er skriften alene. Det var det, Luther endte med og endte i og fandt hvile i. Det betyder så heller ikke, at vi står i relation til en bog, at det først og fremmest er en bog, vi sådan som kristne står i relation til. Det er Jesus, vi står i relation til. Den opstandne, levende Kristus. Men gennem hans ord taler han til os i dag. Prøv en gang at lægge mærke til, det kan være godt for os, der lever i en græsk kulturkreds, hvor vi lægger meget vægt på forstanden og på ideologi. Vi taler om kristendom, ikke? Og så tænker vi sådan på nogle ideologiske sætninger. Vi tænker på dogmatik. Og Bibelen rummer selvfølgelig dogmatik. Det er den, som er trukket ud i trosbekendelserne selvfølgelig. Men læg mærke til, at Gud ikke gav os en dogmatik med en masse sandheder i. Bibelen rummer beretninger om menneskers møde med Gud ned igennem historien. Det er en åbenbaring igennem relationer. Og det siger jo lidt om, hvad det er, Gud vil. Gud vil nå og møde konkrete mennesker. Brevene, Paulus skriver, de rummer dogmatik, jamen de er skrevet til konkrete menigheder. For det er ikke en ideologi, vi kan have i hovedet, som vi tror på. Men det er vores frelser, Jesus Kristus, vi står i relation til. Vi kan spejle os i de bibelske skrifter, fordi det er mennesker af kød og blod, vi møder der. Vi kan finde os selv i Bibelens beretninger. Og derfor er det også vigtigt, når vi siger skriften alene, at det ikke er sådan en ideologisk alene ting. Så nu skal vi bare læse og citere fra Bibelen, og så er der ikke mere at sige, men jeg skal bringe mig selv ind under dens ord. Det er mig, jeg skal spejle, det er mig, jeg skal bringe, ellers så bliver der ikke en relation. En relation fordrer et jeg og et du. Jeg skal have mig selv med ind under ordets lys. Så er det jo klart, at Bibelen er en vanskelig bog. Vi siger skriften alene, men Bibelen er en vanskelig bog. Den er skrevet for 2.000 år siden ind i en fremmed kultur, ind i en fremmed kontekst, som vi kun sådan i nogen grad kan sætte os ind i. Vi kan heller ikke bare slå op i Bibelen og så finde svar på alle mulige spørgsmål. Vi skal være bevidste om vi slår op i den gamle pagt, eller vi slår op i den nye pagt, for det, der siges til Moses, hørte den tid til. Vi har ikke et tempel, for eksempel. Vi er det nye tempel i den nye pagt. Så der er mange ting, der kan være svære. Fordi Bibelen rummer en frelseshistorie og en åbenbaringshistorie. Og derfor er det vigtigt at kende sin Bibel. Det er vigtigt at lære Bibelen at kende, så vi ikke bliver ført vild af folk, der kan henvise til både højre og venstre, og få tingene til at hænge anderledes sammen, end den kontekst, de egentlig var skrevet i. Skriften alene, det siger også noget andet, som jeg tror er vigtigt at sige i vores tid. Og det er, at man ligesom kan få et indtryk af, at der er nogen, der vil sige, jamen Gud åbenbarer sig jo stadigvæk. Det er stadigvæk, det er jo åndens tid, vi lever i, er det ikke? Og ånden taler jo til os og giver os konkret vejledning. Jo. Men altså, åbenbaringstid er nu alligevel forbi. Gud åbenbarede sig i historien ved profeter, men ved tidernes ende åbenbarede han sig entydigt og endegyldigt ved sin søn Jesus Kristus.
Det er derfor, der ikke kommer flere bøger, der skal føjes til Bibelen. Jeg har tit æret mig, at der ikke kommer en Jans bog. Det synes jeg kunne være passende. Ikke? Eller Jenses bog for eksempel. Det vil være endnu mere passende. Det synes jeg da egentlig. Men nej, vi lever ikke længere i den tid, hvor Gud åbenbarer sig konkret på den måde. Han har åbenbaret sig. Vi har hans ord og hans tale, og det er den ånden tager af. Ånden skal tage af mit og give det til jer. Og derfor skal vi være opmærksom på, at når nogen vil køre rundt med os og sige, at ånden siger, og så kan det godt være, at det Nye Testamente står et lidt andet sted. Så skal vi tænke os grundigt om. Sådan er Bibelen i øvrigt heller ikke en okult bog, som man kan bruge til at tage varsler af. Det gælder om at forstå dens indhold og tage den til sig og spejle i den. Den er ikke en okult bog, ligesom når nogen slår op i Bibelen, og så sætter de fingrene, og så håber de, at der står noget, der kan vejlede mig for i morgen. Om jeg skal gå til højre eller venstre, om jeg skal gifte mig med Sofie eller Alvilda, det er måske ikke så relevant for jer lige her i dag. Det er vist passé det der. Eller hvad det nu kan være, man gerne vil have vejledning til, så tænker man fromt, nu ligger jeg det over til Gud, nu slår op i Bibelen, og så sætter jeg fingeren ned. Ja, man kan så håbe på, at der ikke står, at Judas gik hen og hængte sig selv, jo ikke? Men ellers så finder man nok bare et nyt sted, man synes, der passer bedre. Men det er ikke skriften alene. Det er at ville vride armen om på Gud alene. Det er at ville have Gud i min baglomme, og ikke have ham som min himmelske far. Nå, skriften alene. Luther han siger så, bruger meget tid på det her, troen alene. Troen alene. Og det er blevet et svært begreb for os faktisk, mærker jeg rundt omkring. Det med troen. Troen alene, jamen det er så alene det, jeg skal komme med for at blive frelst. Det er det, jeg skal byde ind med for at blive frelst. Det er ikke blevet lettere med tiden, tænker jeg, at forstå, hvad det indebærer, det der med tro. I vores tid, der bliver det jo brugt rigtig meget som tro over for viden, ikke? Og det betyder, at tro betyder usikkerhed. Usikkerhed alene, det er ikke særlig rart. Usikkerhed alene. I en græsk kulturkreds, der har vi længe kæmpet med, at troen, det, der tænker vi, at tro, det er sådan ligesom ideologi, det er noget, vi har i hovedet. Det er den tilslutning, vi har til forskellige dogmer, om jeg mener det ene eller det andet, har den ene holdning eller den anden holdning. Jeg møder en del unge mennesker, der er kristne unge mennesker, vil sige, de er kristne unge mennesker. Og når jeg så spørger, jamen, hvorfor går I ikke i kirke så? Så siger de, jamen jeg tror jo på Gud. Altså jeg har jo troen, ikke? Jeg ved, jeg har de rigtige holdninger, jeg har de rigtige meninger. Jeg behøver ikke at gå mere i kirke, jeg ved det hele. Så har de misforstået, hvad tro indebærer. For det er netop ikke en holdning eller en mening, man har her. Det er heller ikke bare en følelse, man har her. For det næste er så, at nogle af de samme unge leder efter hele tiden at få troen bekræftet i en eller anden oplevelse til et stort lovsangstævne, eller hvad de nu skal til, fordi det er der, de føler, at overbevisning eller følelsen af at være et religiøst rum, det bliver fodret. Det er heller ikke det, det betyder. Og generelt så oplever jeg en tendens til, at man netop opfatter det som en præstation, troen som det ene, den eneste betingelse, det er det, jeg skal, og hvis ikke jeg kan det, så har jeg et alvorligt problem. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men udtrykket tro findes ikke så voldsomt meget i det gamle testamente. Det bliver brugt rigtig meget i det nye. Det gamle testamente har mange forskellige ord, som bliver brugt for den her tro, der sætter mig i relation til Gud. En af dem, som jeg synes også er svær, men som rummer mange fine vinkler, det er ordet gudsfrygt. Gudsfrygt. For det har ikke noget med frygt at gøre, men det har noget med ærefrygt at gøre. Det kender vi godt, det begreb. Og hvis jeg skal sige det kort, hvad det går ud på gudsfrygt,
så går det ud på, man kan måske tage et billede, hvis nu vi sidder i et rum, i en gruppe med nogle mennesker, som vi har en diskussion om et emne, og diskussionen går højt. Når du så skal sige noget, hvem i rummet er det så, du kigger på? Hvem er det, der har betydning for dig, om det, du siger, bliver accepteret eller ikke accepteret? Om det, du siger og bidrager, om det er et bidrag, der bliver taget imod? Hvilken person i rummet kigger du på? Jeg har tit lagt mærke på, til det ved forskellige bestyrelsesmøder og sådan noget, at nogle af dem, der siger noget, de kigger måske ikke engang på formanden, eller hvad det nu er, den man egentlig burde kigge på, men de kigger på en anden i rummet, når de siger noget. Fordi det er den person, der er vigtig for dem. Og det har noget med Guds frygt at gøre. Er det vigtigt for mig, hvordan Gud ser det? Hvordan Gud ser mit liv? Det har noget med Guds frygt at gøre, og med ærefrygt at gøre, og det har noget med tro at gøre. For det har noget med tillid at gøre. Hvem er det, jeg har tillid til? Hvem er det, jeg venter alt godt fra? Det er troens virkelighed. Jeg kan huske en gang, at der var nogen, der fortalte om nogle problemer med at oversætte det her begreb til et afrikansk sprog. De kunne simpelthen ikke finde et ord, der rummer det der med troen på en ordentlig måde, for det blev forkert, uanset hvilket begreb de valgte. Men der var et ord, der eksisterede på det afrikanske sprog, som ikke eksisterede på mange andre sprog, som havde med deres kultur at gøre, nemlig den, at når far kom hjem fra marken og var rigtig træt og slidt, så var det ham, der kunne sætte sig inde midt i hjemmet i hyttens eneste lænestol. Og så satte han sig der. Det havde et bestemt ord for den handling, at han sætter sig i den stol. Det havde alle de der konnotationer med sig. Så kunne han hvile. Og det ord, det brugte jeg altså som til at oversætte begrebet tro med. At man sætter sig i stolen, og der hviler man. Det afgørende er ikke, hvor stærkt man tror på, om stolen holder, eller hvordan den er sat sammen. Det afgørende er, at man sætter sig i den, og hviler i den. Det synes jeg siger noget smukt og godt om troen. For i det nye testamente, den tro, der frelser, ja, den får vi jo at vide, at hvis ikke vi har en tro ligesom et lille barn, de børn, vi døber om søndagen, hvis ikke vi har en tro ligesom dem, så kommer vi slet ikke ind i Guds rige. Det hiver jo al præstation ud af begrebet tro, som noget, jeg skal komme med, som noget, jeg skal bidrage med, som noget, der afhænger af mig. Sådan et lille barn, det forstår ikke, hvad der sker ved dåben. Et lille barn, der er født ind i verden, forstår ikke, hvorfor at det lige præcis har fået de her forældre. Hvorfor har jeg trukket dem i lotteriet om forældre? De forstår ikke, hvad de hedder. De forstår ikke, hvad de er. Hvordan man får mad på bordet. De forstår ingenting. Men de modtager åbent, uforskyldt og ufortjent Guds kærlighed. Undskyld, forældrenes kærlighed. Men hvis jeg bliver i billedet, ja, så er det jo altså Guds kærlighed. Guds kærlighed. Ufortjent og uforskyldt. Det er troens virkelighed. Det er ikke noget, jeg kommer med. Det er lidt ligesom, hvis jeg går til en læge. Jamen, jeg kommer der med en form for tillid. Men grundlæggende set, så er det lægens opgave at vinde min tillid. At jeg kan stole på ham og tro på ham. At han kan hjælpe mig. Tilliden kommer fra lægen til mig, og ikke fra mig til lægen i første ombæring. Jeg mødte for ikke så lang tid siden til en begravelse en mand, som var meget optaget af at få fortalt mig. De ville gerne have en kirkelig begravelse, men jeg skulle bare vide, at han ikke var særlig religiøst anlagt, og i øvrigt heller ikke særlig meget til det der med tro. Og så kunne jeg ikke lade være med at smile, så sagde jeg til ham, ved du hvad, det er jeg heller ikke religiøst anlagt, og heller ikke særlig meget til det der med tro. Det er jeg heller ikke god til. Og ved du hvad, der er ikke nogen, der kan tro af sig selv. Det er ikke noget, vi bare gør. Det er noget, vi hele tiden får, og det er jo faktisk derfor, vi sidder i kirken søndag efter søndag, for jeg har brug for at modtage
Guds kærlighedserklæring til mig, så jeg kan træde ind i den og sætte mig i den lænestol og hvile i den og være i den. Det er ikke noget, jeg har. Det er noget, jeg hele tiden får. Og han lignede et stort spørgsmålstegn, og det var ikke det svar, han lige havde forventet, men jeg håber, at han tykkede på det. Ingen kan tro af sig selv. Det er ikke vores gerning. Det er kun Gud, der kan skabe det i os. Alle dem, der tog imod ham, gav han ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Det er simpelthen så befriende, at troen ikke er min. Det, jeg skal komme og præstere og løfte mig op i håret for at få adgang til Guds rige. Men det er en gave, jeg modtager fra Gud. Og det fører til den næste i blomsten her. Sola gratia, nåden alene. Og her bliver det lidt sjovt, fordi ordet nåde er også blevet rigtig vanskeligt for os. Vi kender det godt lidt, men nåde går for ret og sådan noget der. Men det er alligevel et svært ord. Faktisk er det lettere på latin. Sola gratia, altså gratis alene. Det er jo det, det betyder. Nåden alene. Det betyder gratis. Det er igen et sted, hvor jeg tror, at vi meget let får mudret tingene. Vi tænker, okay, vi kommer med syndsbekendelsen, så kan vi få nåden, tilgivelsen. Vi kommer med troen, så kan vi få tilgivelsen. Vi kommer med en betaling i en eller anden forstand. For vi er vant til, at sådan er det altid. Hvis du skal have noget, selvom det er et rigtig godt tilbud og næsten gratis, så skal du alligevel slippe slanderne på en eller anden måde. Du skal præstere et eller andet, du skal komme med et eller andet. Du skal bidrage med noget. Nåden alene, gratis. Det er simpelthen godt at blive mindet om, at det er nåden alene. Hvad har vi, det har jeg måtte sige til rigtig mange gang på gang, hvad har vi, som vi kan lægge oven i det, Jesus har betalt? Altså Jesus gik ind på korset, han tog vores dommedag, han betalte for al vores synd og skyld i fortid, nutid og fremtid. Han gik ind i fortabelsens forladthed, Guds forladthed, for at vi ikke skal være det. Hvad er det, du gerne vil lægge oveni, for at Gud skal acceptere dig? Det giver ingen mening at lægge noget oveni. Det er nåden alene, der er betalt fuldstændig, helt og aldeles. Og nåden kommer til os som noget helt udefra. Helt udefra. Det er det, dåben siger. Det er det, nadveren siger. Det er det, Guds ord siger. Og det er det, vi kalder for nådemidlerne. Gratismidlerne. Og derfor er det en kæmpe skændsel, at nådemidlerne er så foragtet, som de er i dag. Det er et kæmpe tab. Og her fik jeg et chok for ikke så længe siden. For jeg var ude og holde et foredrag hos nogle IMU'er om lovsangens plads i et kristenmenneskes liv. Det var et centralt og vigtigt emne for dem, og jeg vil også gerne sige noget om det. Så havde jeg lavet et spørgsmålsark, og så spurgte jeg dem, er lovsang et nådemiddel? Ved I, hvad de svarede? De svarede, hvad er et nådemiddel? What? Det vidste de ikke. De havde ikke lært, hvad et nådemiddel er. Hvor det er, Guds nåde rammer mit liv. De havde fået en fornemmelse af, at det der med tilbedelse og det med at mærke Guds nåde, det kommer, når man er til et lovsangstævne. Så kan man rigtig mærke, at Gud rører ved en, og så kan man også rigtig mærke nåden. Og så kan man jo sidde som sjælesørger, som jeg har gjort mange gange, også som KFS-sekretær, se unge mennesker med løftede hænder til lovsang, og dagen efter se dem
i en sjælesørgers samtale, hvor jeg så forstår, at den virkelighed, jeg så lige før, det var den, de længtes efter. Det var ikke en, de selv gav udtryk for i virkeligheden. Men hvor er nåden i mit liv? For jeg føler ikke det, som den her forsamling synes, at man skal føle for at være Guds barn. Hvor er det vigtigt at få øje på nåden alene? Hvor er det godt? Gratis. Sådan som du er. Med det, du kæmper med. Helt nede i din kælder. Alt det sorte. Alt sammen. Det er inde under nåden. Og det er ikke en skam at gå til korset med det, fordi Jesus har jo allerede set det. Han døde for det. Han tog det på sig. Han har allerede været der. Han har været i din kælder flere gange, end du har været. Og han har taget dommedag for dig. Derfor er det at give det til Kristus er en ære. Det, der bor i dig, alt hvad der er i dig, at give det til ham og udøse dit hjerte for ham, det er at ære ham. For han har allerede set det og været der. Og når du kommer til ham og giver ham det, så glæder det ham, fordi at det betyder, at du har fået tillid til ham, og at du træder ind i hans godhed, i hans nåde, i hans kærlighed. Du blev døbt, der fik du korsets tegn for pande og bryst til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Og ved nadveren siger han til dig, frygt ikke, jeg har forløst dig. Jeg kalder dig ved navn. Du er min. Nåden alene. Det er det, troen tager imod og klynger sig til. Så er der så nogen, der siger, jamen hvad så med gerningerne? Jamen, hvad med gerninger? Hvad følger nu heraf, spurgte de Paulus i sin tid. Skal vi blive i synden, for at nåden kan blive så meget større? Ødelægger du ikke det hele, når du siger nåden alene? Skal der ikke komme et plus gerninger? Paulus og Luther, de svarer sådan her aldeles ikke. Hvordan skulle vi, der er døde fra synden, stadig kunne leve i den? Nåden sætter fri fra syndens og dødens magt. Men den sætter os fri fra noget, men den sætter os også ind i noget, ind i levende forhold til Jesus Kristus. Og det kan ikke andet end at bære frugt. Det menneske, der er elsket og båret, jamen det bærer frugt. Det menneske, der er set helt ned i sin kælder elsket, det bærer frugt. Jesus taler om det i Johannes 15, om vintræet og grenene. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han. Hver gren, som bærer frugt, den renser han for, at den skal bære mere frugt. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis ikke I bliver i mig. Den, der bliver i mig, og jeg ham, han bærer mig en frugt, for skilt fra mig kan I slet intet gøre. Vi har det med at se den her lignelse på en skæv måde. Vi ser vintræet, vi ser grenen, og vi tænker, vi er grenen, og hvordan er det nu med vores frugt? Træet er her, grenen er her, frugterne er her, hvordan er mine frugter? Og så vender vi næsen mod vores frugter. Så fjerner vi nogle blade lidt, fordi så ser vores frugter, de der små gnællinger, der hænger derude, de ser lidt pænere ud, så hvis vi lige fjerner nogle blade, så kan man bedre se, de er der. Måske kan man også sætte nogle papmaché-frugter på, så man ligner naboens gren, fordi det er da lidt ydmygende med de der små gnællinger, der er på mit træ, på min gren. Men sagen er, at når vi gør det, fokuserer på vores gerninger, så visner vi. Så mister vi nåden. Vi visner. Vi skal jo vende os mod nåden, mod træet, og suge af den kærlighed, der ligger der. Nåden alene. Det er jo derfor, Galaterbrevet taler om åndens frugter og kødets gerninger. Ånden, de frugter, vi sætter, jamen det er åndens, det er Kristus, det er nåden alene. Men hvis vi selv skal til at lave dem, så er det kødets gerninger, og så ser det helt anderledes ud. Det er det, der ligger på vores side af ligningen.
nåden alene, det betyder også, at din og min frelse er Guds ære alene. Og det gælder også vores virke, vores tjeneste. Guds ære alene, og hvor er det godt, det er sådan. Vi får meget hurtigt et billede af, at det, der er forskellen på den, der er frelst, og den, der ikke er frelst, det er, at jeg foretog det gode valg at følge Jesus. Det gjorde de andre ikke. Det er forskellen på mig og dem. Jeg valgte rigtigt, de andre valgte forkert. Men det er ikke den måde, Bibelen vender det på. Bibelen siger til dig, som sidder her og gerne vil følge Jesus og høre ham til. Nu skal du høre, jeg har udvalgt dig fra evighed af. Det er ikke jer, der har udvalgt mig, men det er mig, der har udvalgt jer, og jeg har udvalgt jer til at bære frugt. Det var ikke dig, der tog et fornuftigt valg engang. Jeg ville da også sidde i kirken. Det var det rent psykisk, kan man sige. Men åndeligt set, i bund og grund, siger Bibelen, jeg har udvalgt dig fra før verden blev grundlagt til at være mit barn. Det hviler ikke på din beslutning. Det er Guds vilje fra evighed af. Men hvad så med de mennesker, der går for tabt, spørger vi? Jamen der siger Bibelen noget andet. Der siger den ja. Hvor ofte har jeg ikke ville samle jer under mine vinger, men I ville ikke. Den, der bliver frelst, over ham står der Guds vilje skete. Over den, som bliver fortabt, der står der, du fik din vilje, din egen vilje. Det er et paradoks. Det kan vi ikke opløse, og det skal vi heller ikke. Men det betyder, at jeg ikke skal løfte mig over alle andre og sige, jeg er jo den, der har valgt rigtigt, og sammenligne mig med dem. Nej, jeg har det af noget alene, af tro alene, og det er Guds ære alene. Og der er intet andet, der gør, at jeg står her. Og derfor står jeg på lige fod med alle de andre derude, der ikke kender ham. Jeg er ikke løftet over de andre i de valg, jeg har foretaget, i den moral, jeg har. De er lige så fortabte som mig, og jeg er lige så fortabt som dem. Men Gud har sat sin finger på mig og sat korsets tegn på mig. Og med det kan jeg leve, og det kan jeg leve og dø i. Det er den store frihed. Og det gælder også i tjenesten. Det, der er baggrund for, at jeg overhovedet nogensinde sagde ja til at stå i tjenesten, det er bare tænk på den ballast, jeg har fået hjemmefra. Kæreste venner, at stå i skyggen af Jens Mortensen. Det var da forfærdeligt at skulle være forkynder efter. Altså, jeg kan jo aldrig nogensinde leve op til det, som min far er og har været for mig og for andre mennesker. Ikke? Sådan kunne man jo tænke. Men det, der er vigtigt at forstå, det er, at jeg skal ikke leve op til min far. Det er slet ikke det, det er. Jeg skal ikke være ham. Jeg skal ikke være en berømt forkynder. Jeg skal ikke være noget som helst andet end den, jeg er, der kan bære evangeliet, sådan som jeg nu har erfaret det, og med det, jeg har set og hørt. Det, der gjorde det afgørende for mig, det var at læse 2. Korinterbrev kapitel 4, og det er det, jeg står på som forkynder. Derfor bliver vi ikke modløse i den tjeneste, vi har fået af barmhjertighed. Hvorfor gør vi ikke det? Hvorfor mister vi ikke mod? Jo, for det er ikke os selv, vi prædiker. Tænk dig også, hvis det var det, vi skulle, så var jeg færdig meget, meget hurtigt. Men det er Kristus som Herren. For Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem, har lavet det skinne i vores hjerter. At mørke skal lys skinne frem. Hold da op, så kan jeg også være med. Hvis det er sådan, det er. Hvis det er Gud, der kan det der med at skabe liv af døde, for det kan jeg altså ikke. Og det er det, vi taler om, når vi taler om evangeliets forkyndelse. Liv, der hvor der ellers ikke ville have været det. Liv ved Guds ånd. Liv ved Kristi ord. Ved nåden alene. Ved ordet alene. Ved Kristus alene. Ved troen alene. Derfor har vi fået skatten i lærkar for, at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Det er det, vi hænger os på. Og med det vil jeg slutte af. Jeg ved ikke, hvor langt jeg har talt overhovedet. Jeg har 2 minutter endnu eller sådan noget, før jeg bliver lynchet. Er det ikke sådan?
Det er godt. Fordi nu skal vi så lige kigge på, de her symboler her. Hvad Luther han sagde om det sorte kors. Korset, det er sort, siger han. Og det er det jo, fordi at det minder om lidelse og død. Det er et kors, der er tegnet på mit hjerte, som skal dræbe og gøre ondt, men så lader hjertet dog alligevel få sin røde farve, og det fordærver ikke hjertets natur, det slår ikke ihjel, det gør levende, sådan sagde Luther om det. Det sorte kors. Det hjerte skulle have sin naturlige farve, for at jeg kunne minde mig selv om, siger han, at troen på den korsfæstede gør os salige. Når man i hjertet tror, bliver man retfærdiggjort. Det var sådan, han sagde det. Og det, jeg sådan tænker, det er jo, jeg tænker dåben ind i det, når jeg ser det, at korsets tegn blev tegnet for mit pande og for mit bryst, det blev tegnet på mit hjerte, til et vidnesbyrd om, at jeg tilhører den korsfæstede Herre Kristus. Der er sat et tegn på mig. Jeg er hans. Guds ånd flyttede ind med syndernes forladelse for at skabe et bankende hjerte af kød. Jeg giver jer et nyt hjerte og en ny ånd i jeres indre. Jeg fjerner stenhjertet fra jeres krop og giver jer et hjerte af kød. Vi er flyttet ind, kunne man også sige, i Guds kærlighed, i Kristi kærlighed, i hans bankende hjerte. Og det siger han jo så skulle stå i den her hvide rose, som vi har kigget lidt ekstra på. Fordi det er et billede på troens glæde, og nu ved jeg ikke, om den kommer op her, det gør den. Trøst og fred. Rosen skal være hvid, fordi det er ånders og engles farve. Det er den rene rose. Og det er så de der blade, jeg har knyttet til ved. Kristus alene, skriften alene, troen alene, nåden alene, Guds ære alene, som en utrolig fin blomst til glæde, trøst og fred. Og så siger Luther, at den her rose, den står i et himmelblå felt. Fordi den her glæde i ånd og tro er begyndelsen på den kommende himmelske glæde, som allerede er indtrådt i verden, og som håbet kan fatte, men som endnu ikke er synlig. Vi lever under den blå himmel, og den kom heller ikke op, den kommer der, den blå himmel. Og det er den glæde, vi lever under. Vi er allerede nu på himmelvejen. Vi er allerede nu Guds børn og i Guds rige. Og vi vandrer under den samme himmel, som vi skal gå ind i, kan man sige, i åndelig forstand, når Gud nyskaber og genskaber alt. Så er der den gyldne ring udenom. Og den sagde Luther, at det var et tegn på, at den her salighed i himlen var evigt, fordi guld er langt mere kostbar end andre metaller, og den evige salighed er langt mere kostbar end alle ædle metaller. Man kunne også lade den gyldne ring være et bevis på Guds pagt med os, at han har stiftet pagt, han har givet os en ring, der siger, du er min, jeg har forløst dig, jeg kalder dig ved navn, vi hører sammen, og det er for evigt. Det er jo det, ringen siger. Og endelig så er der nogle steder, hvor Luther og også andre sætter vivid ind. Og det betyder, at han lever. Og det holder os fast på det helt centrale, Kristus alene. Og at det ikke er en gammel historie, eller gamle begivenheder, eller legender, eller ideologi, eller kristendom, vi tror på. Men det er den Jesus, der er levende til stede, har lovet at være her lige præcis nu, i og med det ord, der bliver forkyndt. Og med det vil jeg gerne slutte af med en bøn. Kære himmelske far, jeg vil gerne takke dig for, at du ikke lod denne verden i stikken. At du ikke forlod os, selvom vi forlod dig og stadig forlader dig. Herre, vi takker dig for, at du ville nå os og ned gennem historien. Har mødt mennesker med din frelse og med dit ord. Og her vi takker dig for, at vi har fået det draget over i de hellige skrifter. Tak fordi vi kan lære dig at kende. Og at det ikke kun er en bog, vi skal lære at kende, men at du træder ud af bogstaverne i ånd og liv og godhed og kærlighed. Og træder lige ind i vores hjerte. Her vi takker dig for, at det ikke er os, det kommer an på. For hvis det var det, så var vi på den.
Men vi takker dig for, at du vil, at vi skal frelses. At du har kaldet os fra evighed af. Og at vi kan få lov til bare at sætte os i den stol og hvile i, at det er sandt. Hold os til det, at du har sagt, at vi er dine børn. Og her, vi beder dig så om, at den her blomst, evangeliets blomst, må følge os og bo hos os og være hos os og minde os om, hvem du er og hvem vi er, og også hvad vores tjeneste er. Og her, vi takker dig for, at du ikke kaldte helte, men helt almindelige mennesker til at følge dig, og at du gjorde dem til et Kristusbrev. Et vidnesbyrd om, at det netop er helt almindelige mennesker som os, der ikke har særlige religiøse evner, som du vil frelse og elske hele vejen hjem. Så her nu beder vi for hver eneste en af os, der er her til stede, at du vil gå med os, når vi skal skilles, at du vil være med os ved din Helligånd, og at du vil bære os, at du vil føre frelsen igennem, og at du også ved vores vidnesbyrd må nå andre mennesker. Herre, vi befaler os i dine hænder, i Jesu navn. Amen. Og så skal jeg lige gøre opmærksom på, at jeg blev bedt om at lave nogle spørgsmål til dagens bibeltime, og der er fire spørgsmål, som I kan tage med. De ligger nede ved udgangen, tror jeg nok. Er det rigtigt, Henrik? Ja, de ligger på en af bordene lige bag bogbordet. Lige bag bogbordet dernede, ja. Og der får jeg jo selvfølgelig lige Lutherrosen med, men også et link, hvor man kan læse lidt mere om dem på folkekirken.dk. Og så er der lidt spørgsmål, man kan arbejde lidt med, hvis man har lyst til at lige minde sig om, hvad var det nu lige? Så det her billede, at man måske kan tage det med sig på vejen, som et billede på evangeliet, et grafisk billede på det.